pull-up-system, det er et system, man bygger ned i jorden, og så kommer der en cylinder op. Det bruger man jo typisk, hvis det kan være gågader. Det kan være andre steder, man ikke vil have biler ind konstant, men lejlighedsvis skal man have biler ind, det kan være vareanlæg og så videre. Man graver et hul i jorden, bygger et fundament, sætter hele kassen ned i jorden, og så har man en styring, og når man programmerer den sammen med sin fjernbetjening, så kan man begynde at betjene enheden. Og det vil se nogenlunde sådan her ud, når den kommer op i jorden. Så vil det komme cylinderen op, rigtig kraftig konstruktion, så man bliver ikke udsat for det med vandalisme. Det kan de godt holde til. Der er også en ekstra sikkerhedsforanstaltninger i. Så det er eventuelt her. Det er et tilkøbsprodukt. Men når den kommer op af jorden, i det her tilfælde har vi sat en ekstra sikring på. Så du trykker på, så går den ned i jorden igen. Så et rigtig, rigtig stærkt produkt fra TAG, men god fornøjelse.